flyder godt op under DR byen, mine damer og herrer. Det her er quizzen med Signe Molde. God aften, venner, og velkommen til i aften i quizzen, mine damer og herrer. Der dyster ingen mindre end Bjarne Corydon og Lars Løkke Rasmussen. Hele nok. Velkommen til, drenge. Mange tak. Det er dejligt at se jer. I lige måde. I lige måde, ja. Det her, det er jo en aktualitetsquiz, så hvor sexet det end lyder. Og inden vi skal boldre os rundt i den, så vil jeg lige sige, at der er jo en begivenhed, der har været svær at overse. Men vi har besluttet ikke, at der er nogen spørgsmål, der vedrører terrorangrebet. Og det er ikke fordi, at der er nogen angste DR-chefer, der har troet med fyringer. Hvis vi lavede sjov med det, vi synes bare, at det er for upassende at quizze om. Og heldigvis så har vi ikke haft nogen problemer med at finde andre mere oplagte historier til jer to flotte fyre. I kan jo for eksempel glæde jer meget til rod i bilagene runden. Men det er først om lidt. Jeg vil lige starte med at spørge dig, Lars. Ja. Hvordan har du det med at tabe til en socialdemokrat? Det er noget, du har prøvet før. Hvis det kun er for sjov, som i aften, ikke? Så synes jeg, det, så vil det kunne gå. Det er aldrig kun for sjov. Det er aldrig kun for sjov. Jeg har det dårligt med at tabe. Hvor er det godt at høre. Ja. Det er sådan, det skal lyde. Yes. Og Bjarne, ja. Så bliver jeg nødt til at spørge dig også. Ja. Kan du slå Lars Løkke Rasmussen? Det er jeg dybt usikker på i den her forbindelse. Ja. Jeg har prøvet at blive prylet af Margrethe Vestager i det her tidligere, så... Du har nemlig været med før. Omvendt skræmmer hun mig mere end Lars, så... nu må vi se. Og fordi at du efterhånden er en fast gæst, så har jeg selvfølgelig også fundet din gode gamle bosserlyd frem til dig. Ja. Jeg ved ikke, om du kan huske, hvad det er, den plejer at sige. Jo, altså det er jo sådan noget tipslotter, er det ikke det? Vil du have den tjekket? Ja. Ja. Fantastisk. Der er en scoring. Ja, ja. Den siger dong, selvfølgelig. Det er faktisk anden gang, du er sluppet godt afsted med den vittighed, ikke? Det, ja, ja, men på en måde, jeg ved godt, du håber, at på et tidspunkt så er det ikke sjovt længere, men det bliver ved og ved med at være sjovt. Ja. Vi varmer op med tre hurtige spørgsmål. Ja, jeg vender tilbage til politik, sagde Naser Khader denne uge og besvarede dermed endelig det spørgsmål, ingen havde stillet sig selv, men hvilket parti stiller Khader mon op for denne gang? Bare tryk en gang, Lars. Nå, okay, ja. Yes. Nå, svaret? Ja, hvad kan det være? Jamen, det er jo det samme som sidst. Det er Konservative Folkeparti. Det er korrekt. Hvilket dansk firma fremlagde et utroligt dårligt årsregnskab, fordi russerne åbenbart har mere travlt med ikke tryk, før jeg stillede spørgsmålet. Nu bliver jeg nødt til at starte forfra. Det er hvilket, jeg vil gerne have, at I respekterer reglerne. Naturligvis. Hvilket dansk firma fremlagde et utroligt dårligt årsregnskab, fordi russerne åbenbart har mere travlt med at bryde våbenhviler end at drikke fredagsøl? Bjarne? Det må være Carlsberg. Ja. At Lars ikke fik den. Og så skal I lytte godt efter. Ej, det var måske lidt. Okay, så skal I lytte godt efter, I to, hvis I har tænkt jer at lade jer fotografere til et modeblad. SF, de vil nemlig nu til at uddele bøder. Ikke endnu. Til dem, der bruger modeller, som er for hvad? Det var... Ja. Bjarne? Ja, men det er jo dem, der er tynde. Det er det nemlig. For tynde. Dem, der er for tynde. Så vi kan godt bruges. Der er en fremtid der, vil jeg sige. Ja. Det er jo ret at vide. Ja, det er rigtig godt at vide. Fremtid for os. Ja. Og I skal lige huske det, inden I lærer Photoshop alt for meget op til valgkampen. Ja, der er noget at skære i. Stillingen, den er lige nu. Det er jo dejligt som finansminister. Ja, det er fuldstændig. Ja, det skæres dybt. Fuldstændig rigtigt. Ja. Nå. Du prøver at snakke udenom stillingen, Lars. Jeg kan godt høre det, men det står allerede 2-1 til Bjarne. Jamen, det er... Næste runde. Her kommer... It's got to be perfect. Runden.
Jeres gode veninde, Pia Kærsgaard, var forleden ude med en noget overraskende udvælding. Jeg viser jer nu et klip, hvor hun taler. I skal gætte, hvad det er, hun taler om. Og I får én ledetråd fra start. Det er desværre ikke jer to, hun taler om. Mm-hmm. Jeg synes, de er meget smukke. Altså, de er jo perfekte mennesker med perfekte kroppe. Bjarne, du har allerede trykket. Det må jeg ikke noget. Jamen, så bare trykke og trykke igen. Det er fair nok. Ja, okay. Skal jeg trykke? Nu løber han med. Nej, det var næsten. Det var næsten. Han er jo kvikkere end mig. Det er simpelthen for sig. Jeg stiller spørgsmålet igen. Den, der hurtigst får lov at svare. Hvad taler Pia om her? Lars? Nå, okay. Det er det der Cirque du Soleil. Du skal ikke trykke, hvis du ikke har en idé om det. Cirque du Soleil, det er... Cirque du Soleil, ikke? Har hun ikke været ude i Falconer-centret og set de der artister? Nej. Hun har nået så meget på den sidste uge, så det var jeg slet ikke klar over. Har du ikke set, at de har været ude i Falconer-centret? Nej, jeg... Nå. Jo, selvfølgelig har jeg det. Nå. Men det er... Men Pia har ikke set det. Det er forkert, Lars. Nå. Jeg er ked af det. Jamen, okay. Det er noget andet, hun taler om, og så noget, hun godt kan lide. Hvis I kan komme i tanke om, om det. Noget, hun godt kan lide. Ja, det er jo med lang mellemrum. Du vil ikke gætte det samme som mig, vil du ikke? Jeg er jo lidt lost her, og der er jo lange mellemrum mellem, at hun kan lide noget. Perfekte mennesker med perfekte kroppe. Det er noget med perfekte kroppe. I skal bare, altså I skal jo vide, det er gratis at gætte. I skal bare... Altså, hun har jo... Jamen, skal man... Må man godt sige noget, eller skal man trykke? Du trykker bare, og gætter. Okay, altså... Tryk. Ja, det er jo okay. Gratis at gætte der. Det er noget mærkeligt, noget ting er gratis, ikke? Men hun har jo talt om sin hund, ikke? Det er ikke... Okay. Mennesker ballet. Du skal trykke på din knap, Lars. Ja, det skulle han ikke. Hvorfor skal jeg så trykke? Jo, det gjorde han. Jo, det gjorde han faktisk også. Man kan bare gætte på. Ballet? Det er forkert. Nå. Men jeg vil hjælpe jer med at sige, hvis I har et bud på det her, hun taler om, og tænker, nej, ja. Det kan jeg ikke sige højt. Så er det formentlig det rigtige svar. Ja, det vil jeg gerne. Ja, hun har jo sikkert været inde og se det der 50 Shades, ja. Vil jeg gætte på. Ja, det er der. Du ved, nu er jeg godt, hvad du taler om, og det er fuldstændig korrekt. Det er nemlig, det er filmen 50 Shades of Grey, som Pia har været inde og se. Og det er jo en film, der handler om kvinder, der lader sig dominere af mænd. Altså lidt... Det modsatte af, hvad I to oplever inde på borgen. hun er nødt til at gå i biografen for at opleve den slags. Ja. Men Pia, hun har jo faktisk anmeldt filmen. Hun gav den mellem 4 og 5 stjerner. Og mener i øvrigt ikke, at det er rigtig porno, som hun har udtalt. Men jeg vil sige, det var faktisk ikke Pias tur i biografen, der har givet filmen så meget opmærksomhed den her uge. Det var noget helt andet. På de sociale medier er der ret mange, der har undret sig over et helt, sidder allerede og griner lummer, et helt specifikt sted, hvor filmen er blevet vist. Spørgsmålet er, hvor blev filmen vist, som altså ikke er en helt almindelig biograf, som er sådan lidt, en lidt, eller det, du godeste, sidder du, hvad er det, du tænker på? Det er et sted, hvor der er meget unge mennesker til stede. Meget unge mennesker til stede. Meget unge mennesker? Ja. Og meget store bryster. Det er dog en mærkelig kombination. Det, ja. Altså, en ammestue, tænker du på? Eller? I skal huske at trykke på jeres bosser, hvis I gætter. Bjarne, det vil jeg gøre. Ja. En mødergruppe. Og hvad hedder en mødergruppe i en biograf? Ja, det hedder babybio. Du skal trykke. Han trykkede ikke. Så skal du sige det nu. Det hedder babybio. Ja! Jeg tror, det er løgn, men den er god nok. Det er blandt andet Nordisk Films biografer, der tilbyder at møde nyfødte en fræk formiddag i biografen. Som jeg altid har sagt, blid bondage, det er bare noget, der sker med modermælken. Ja. I øvrigt så kan jeg fortælle, at 50 Shades of Grey er den første film i babybiens historie, hvor der var flere mødre end børn, der skulle skiftes undervejs. Jeg er så glad for, at I grinede den, fordi jeg var helt meget i tvivl om, den var. Du arbejder med hele dagen. Under bæltestedet. Næste runde. Og så er vi nået til rod i bilagene. Og det får du
desværre ikke point for, men du næsten skulle have det. Ja. Rod i bilagene, runden. Kender I det der med, at man er rodet ind i en lortesag, hvor pressen virkelig er på nakken af en? Ja, det gør vi. I har hørt om det. Ja. I har hørt om det. Og vi kunne faktisk afholde kurser i det der. Men prøv at det er I ikke de eneste, der har prøvet. Der er også andre, der har trukket overskrifter den seneste tid. Jeg læser nu nogle overskrifter op. De handler alle sammen om det samme, eller den samme. I skal gætte hvem. Person eller sag? Det kan jeg ikke sige noget om. Det kan du ikke sige noget om? Nej, okay. Jeg kan bare sige, det er den eller det samme, det handler om. Okay. Bor ulovligt og uhumsk i Rødovre? Nogle metroarbejdere. Ja! Jeg var sikker på, at I ville sige noget med Enhedslisten, men du var allerede... Jeg har fået ryddet op i det der med bilagene. Ja, men vi får lige resten af overskrifterne, fordi det skal I simpelthen ikke skånes for. Metroselskabet har trukket overskrifter den seneste tid, som bor ulovligt og uhumsk i Rødovre, spidder ansat med søm, anklaget for falske underskrifter, har udsat ansatte for kræftfremkaldende stoffer, og endelig slår Danmarks rekord i dårligt arbejdsmiljø. Ja. Det eneste, der er tilsyneladende værd at købe offentlige transportmidler, er at bygge dem. Og nu skulle man måske tro, at det ikke kunne blive værre for metroselskabet, men der er faktisk en ny lortesag i medierne. Og nu er spørgsmålet, hvad er den seneste anklage mod metrobyggeriet? Åh. Oh. Jeg kan hjælpe ved at sige, at jeg er ret sikker på, at det er noget, I engang selv har gjort. Okay. Men som I selvfølgelig vil skrive i dag. Du bliver nødt til at sige, hvad det var, du tænkte, Lars. Jamen, jeg tænkte på noget sort arbejde. Ja, det gjorde du nemlig. Og det fortrød du så lidt. Men du får et point for det, og det er jo det vigtigste lige i den her sammenhæng. På en eller anden måde er du bedre kørende i den her kategori. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det der er det. Men prøv at den her betændte sag for metroselskabet, den er virkelig blevet noget værre rod, fordi metroselskabet, de mener selvfølgelig ikke, det er deres ansvar. De skylder jo skylden på hovedentreprenøren. Hovedentreprenøren skylder flugtskylden videre på et andet underselskab, og ingen vil tage ansvaret. Men det helt store spørgsmål, der jo står tilbage i sagen, det er selvfølgelig, når man bygger sådan en metro, Lars, hvem får så håndværkerfradraget? Det ved jeg ikke, men det er først forudsætning, at man skal gemme kvitteringen, så hvis man får den lavet sort, så kan man slet ikke trække den fra. Nej, det er rigtigt. Nej. Det kan godt være, du skal finde et lidt mere elegant svar inden valgkampen. Som for eksempel? Det må du selv ligge og røde med. Okay, næste runde. Nu er vi nået til fyld hullet, runden. Nu skal jeg nemlig fylde hullet med noget, Dansk Folkeparti gerne vil lukke, og det er ikke munden på Mogens Kammer. Det er noget andet. Så spørgsmålet er, hvad vil Dansk Folkeparti lukke? Ja. Grænserne måske? Det er jo teknisk set rigtigt svar, men det er ikke det, vi leder efter lige den her sammenhæng. Og man får ikke point for teknisk rigtigt svar. Jeg er sikker på, at du får point alle mulige andre steder, men ikke lige her for det svar. Det er... Okay. Det skal være det, der stod i Berlingerne i lige præcis den der. Ja. Det er også stået andre steder. Okay. Men det er en bestemt sag, vi leder efter, ikke? Ja. Det burde være ret nemt at komme i tanke om nogle ting. Ja, som de vil lukke utrolig mange ting. Ja, men det er bare skyde løs. Jeg kan godt mærke, at I er bange for alle jeres gode venner. Men, er det 2 år siden, der er 2 år? Så? Ja, det er lidt... Jeg hjælper jer. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg bruger det. Det er noget med uddannelse at gøre. Hvad med uddannelse? Ja. Engelsksproget uddannelse. Det er korrekt! Yes! Ej. Det er yes for resten, undskyld. Det er ja! Point til Lars. Dansk Folkeparti, de vil nemlig lukke universitetsuddannelser på engelsk, hvilket jo er en... Rigtig fin idé, fordi alt tyder jo på, at man ikke behøver engelskkundskaber for at klare sig internationalt. Og beviset på det. Ja. Det er jo det gode gamle klip med Lars, der taler engelsk. My English are not so well, so I go over to Jysk. Yeah.
vi har faktisk kigget på det klip, som du sad og blev helt angst omkring. Men vi synes simpelthen, at det ville være tarveligt at vise det, når du nu sad der. Men jeg vil bare lige sige, at hvis der sidder nogen af ude og ikke ved, hvad det er, jeg snakker om, så det er sindssygt sjovt klip med Lars, der snakker. Vi taler virkelig dårligt engelsk. Ja. Ja. Og det er sjovt. Prøv at... Lad os lige se det. Sorry, everybody. I know I ganged I made this banging, but perhaps it's because it's too late, and I'm a bit tired. Yeah. Det var præcis derfor. Det var pænt, at Dansk Folkeparti forbyde det der. Og nu skal jeg op og lave nød til retfærdigvis at vende mig mod dig, Bjarne. Ja, der må være en eller anden, der skal betales tilbage. Jeg har faktisk ikke kunne finde nogen klip med dig, hvor du taler engelsk. Jamen, jeg er jo en forsigtig fyr. Og jeg er i tvivl om, om du overhovedet kan finde ud af det. Ja. Der er et point til dig nu. Hvis du på engelsk kan sige følgende sætning. Mm-hmm. Jeg solgte Dong for billigt til Goldman Sachs. Det er ikke et point. Det er ikke et point værd, vil jeg sige. Jo, det er jo også forkert, ikke også? Fordi jeg vidste han ikke kunne tage. Fordi nu er olieprisen jo faldet. Næste runde. Ja, ja. Og så er vi nået til hej dig der med unge. Skrider du ikke lige ud af min butik? Runden. Diskriminationen er denne kvinde blev anklaget for. Hun hedder Angelina Devine og er fotograf i Odense. Hun nægter at fotografere en bestemt gruppe børn, og hun har faktisk gået så vidt, at hun nægter at have dem i sin butik. Spørgsmålet det er, hvilke børn er det, Angelina nægter at fotografere? Ja. Babyer. Det er forkert, men det er, du er inde på noget omkring børn. Jeg kan sige, altså det har noget med børn at gøre, det er bare ikke babyer, det er en bestemt type børn. Og hun har mistet en del kunder på det her. Kan jeg sige. Ja, ej, I har ingen som hjælp, så kan I lige få en reaktion fra en af de lokale. Jeg synes, det virker lidt forkert i min øre i hvert fald. Mm. Folk er meget forarvet over det, men der er også folk, der har vist overraskende stor forståelse for fotografens kontroversielle valg. Det er jo hende, der bestemmer, hvem hun vil fotografere, og så det vil jeg sige, det er helt op til hende selv. Ja. Mm. Hvem kunne forestille sig, at hun havde diskrimineret? Fotografen er selv overbevist om, at dem, hun ikke vil fotografere, er en trussel for andre. Og det er derfor, hun ikke vil fotografere dem. Og det er rigtigt, det er børn, hvis forældre har en bestemt overbevisning. Hvis forældre ikke kan lide at stikke nåle i deres børn. Det skal bare... Du rynker panden meget. Jamen, altså for Jehovas vidner? Nej. Du får ikke engang noget gæt. Det var meget... Bjarne? Jamen, jeg var nede og samspurgte dem, og det må du meget undskylde. Er det noget med, at de skal... Det er noget med vacciner at gøre, kan jeg sige. Nå, det... Du skal trykke noget. Altså, dem, der får den der tre bogstaver vaccine, det vil hun ikke fotografere. Det er det modsatte. Hun vil ikke fotografere dem, der nægter deres børn at få den der vaccine. Ja, det er rigtigt. Det er uvaccinerede børn. Som ja, den var også lidt kryptisk. Det er uvaccinerede børn, som fotografen ikke vil have i sin butik. Fordi uvaccinerede børn, mener hun nemlig, og det kan de også, de kan nemlig smitte for tidligt fødte børn, og andre, der er forskellige årsager, ikke kan vaccineres. Og for dem kan det jo have alvorlige konsekvenser at blive smittet. Men hey, selvfølgelig har forældre selv ret til at bestemme over deres børn. Og der er der også mange rigtig gode grunde til ikke at vaccinere dine børn. Og her kommer de... tre bedste grunde. Nummer et. Du tror ikke på lægen, fordi dit dameblad siger noget andet. Eller her en anden. Du tænder på ideen om, at dit barn er et biologisk våben. Og nummer tre. Du elsker at have barnets første sygedag. Hver dag.
Næste runde kommer her. Så er vi nået til Liberal Alliance, Enhedslisten og Dansk Folkeparti går ind på en bar og ødelægger det for alle andre. Runden. Et noget uvant trekløver, nemlig Liberal Alliance, DF og Enhedslisten, er blevet enige om noget, der ikke rigtig vedrører dem. De er nemlig alle sammen blevet sure over én bestemt ting, de mener er stødende. Spørgsmålet er, hvad er de sure over? Hvad mener de er stødende? Ej, det er så mærkeligt. Der er jo lejligheder, hvor de er sure på dig og mig. Altså, ja. Det skal, findes jo. I skal trykke på knappen. Ja, nej, det tror jeg ikke på. Jeg kan vinde et point på det der. Men, ikke i quizzen. Kun et billigt point. Ja, det er billigt point, ja. Du ret i. Ja. Ja. Jeg kan hjælpe at sige, at det er noget, I har, altså på en måde. Det er lidt ligesom herpes, det der med, at hvis man en gang har fået det, hvis man har fået det en gang, så har man det resten af livet. Og det er noget, man får, når man er gammel. Og... Altså, er det folketingspension? Det er næsten teknisk, men det... Altså, der er ikke point, men du er så tæt på, og jeg tror nærmest, Bjarne kan svare det. Det er noget, de ikke får, men som I to... Sjov nok. Jeg har da trykket. Ministerpension. Ja, du får den. Nå, det var ikke det. Ja, du var simpelthen for langsom. Du får den, Lars. Jeg får ikke ministerpension. Det er ministerpensionen, de er suge over. Det er derfor. Ja, men altså, du får den jo stadigvæk, ikke? Nej. Ej, det gør han gammel. Men, men så har du da også optjent din ret. Ja, ja, bestemt. Ja, ja, ja. Du venter bare på at blive gammel. Og du skal ikke komme og sige, at du ikke har krav på den, som det ser ud nu. Det er ministerpensionen, de suger over. Den er for høj, den skal skæres ned. Nu siger jeg ikke, at det virker bittert, at tre partier, der aldrig har haft en ministerpost, vil skære i ministerpensionen, men det er det ret meget. Ligesom, at det også er sjovt, at dem, der har haft de store ministerposter, Lars og Bjarne, er meget, meget stille i den her debat, synes jeg. Næste runde. Ja. Det er faktisk finalerunden, vi skal til, og vi skal lige høre, hvad stillingen er først. 6-4 til Lars. Det er bra. Kan du huske, hvad man vinder den her quiz, Bjarne? Morten Østergaard har givet mig lov til at røre ved den. Nej, det er rigtigt. Og det kan vi se her. Man vinder nemlig en virkelig flot pokal. Det var Morten, der løb ved den sidste gang. Ja. Så, han var ret glad for den. Han var meget glad for den. Ja. Ja. Og selvfølgelig inden og blære sig med den. Ej, det lyder så forkert, det der. Prøv at høre. Sådan er det i regeringen. Du kan også få lov at røre ved den, Lars, hvis du strammer dig an. Det er godt, det ikke er radio. Det har du ikke sådan i radio. Ej, stop nu. Ja. reglerne i finalen er sådan her. Jeg fortæller kort om en historie, stiller et spørgsmål, så er der to valgmuligheder. Den, der er hurtigst på bosseren, får lov at svare. Svarer man rigtigt, får man 2 point. Svarer man forkert, får modstanderen 1 point. Det er ret simpelt. Ja, jeg regner lige på, om man skal. Ja. Nå. Det handler bare om at hurtigt. Det er ikke sådan noget, vi sidder og hygger. Man svarer bare, og svarer jeg forkert, så giver jeg svaret. Okay? Her kommer finalen. Som Frank Sinatra engang sang, New York, New York, sikkert er et lortehul. Eller noget i den stil, og han havde ret, for New York er for nylig blevet overhalet af en dejlig dansk kommune. Og er New York blevet overhalet af Gentofte, hvor den rigeste procent af befolkningen nu tjener mere end deres amerikanske modstykke? Eller er det Fredensborg Kommune, som nu er det eneste sted, der er flere ejendomsmalere per indbygger ind i selve New York? Lars? Gentofte. Det er korrekt. I Gentofte, hvor den rigeste procent nu har en højere indtægt end dem i The Big Apple. Og blandt de Gentofte borgere, der tjener over 4,4 millioner kroner, kan jeg noget overraskende afsløre, at ikke en af dem er au pair-pige. Der er vælgere i mere eller mindre. Der er vælgere i mere eller mindre elegant at kæmpe bravt for de danske værdier.
Og nu også seere må nogen have ting. For i næste uge lanceres nemlig et nyt medietilbud, udelukkende på dansk. Og er det Nordisk Film, der åbner for streamingtjenesten danskfilmskat.dk, der er ligesom Netflix, men kun med danske film. Eller er det Danmarks Radio, der nu åbner kanalen DR Dansktop, der er en ny radiokanal kun dedikeret til dansksproget musik. Ej, nu må jeg tage en jungle. Det er nervekrig, det her. Ja, nu sidder vi og tænker, ja. Minus på en. Det er nervekrig. Ja. Radiokanal eller danske film. Jeg skal simpelthen tage en chance på det her. Det er for slap. Ja, det gør du så. Det er en radiokanal. Nej, det er det ikke. Nej. Det er Nordisk Film, der nu vil til at streame danske film. Og jeg må sige, jeg svor virkelig det her koncept en stor succes. Og hvis der er noget, fans af Morten Korch-film er helt vilde med, så er det jo netop at streame ting på deres tablet. Og så skal vi lege navnelej, for er der noget, der er vigtigt her i livet, så er det at hedde det rigtige. Og i denne uge har nogen sørget for at få ændret alle de forkerte navne. Og er det mon i Sverige, de har ændret alle navne, de har ændret navnene på... Du må godt sidde klar, men ikke trykke nu. Nej, jeg trykker ikke. Er det i Sverige, de har ændret navnene på 4.000 fugleracer, blandt andet fordi mange af dem kunne opfattes som stødende? Eller er det den asiatiske bøllebob, Kim Jong-un, der har omdøbt 50 varer i Nordkorea efter sig selv, hvilket har skabt kaos for landets postomdeling, Sverige eller Nordkorea? Bjarne? Det må være Nordkorea. Det er Sverige. Det er helt fuldstændig korrekt. Han er unbeatable i aften. Det er sådan noget med... Er det sådan noget mere finke, eller... Ja. Det er altså Lars, der får et point her, ikke? Fordi det er bare, det burde jo være løgn. Altså, det... Ja. Prøv at høre. Det er det eksotiske Sverige, der har ændret navnet på 4.000 fugle, inklusiv fornærmende navne som cigøjnerfuglen, kaffesejleren og nærefinken. Nogle synes, altså jeg sidder i og griner af det. Ja, nogle synes, at det politisk korrekte Sverige er gået for langt. Andre synes, det er mærkeligt, at deres fugle havde så racistiske navne til at starte med. Hold nu kæft, hvor er det fedt at være statsmand. Det tror jeg, vi alle sammen her er enige om. Men den fik alligevel lige et lille hak op i den ekstravagante ende i denne uge. Og er det handels- og udviklingsminister Mogens Jensen, der har været i Etiopien, hvor de gav ham en kæmpestor sko, de selv havde lavet? Eller er det Dalai Lama, der under sit besøg i Danmark ved et uheld fik en gavekurv, hvor i man havde lagt duftende olier, der uheldigvis bar markatet Made in China? Mogens Jensen eller Dalai Lama? Jeg er lige bydet ind her. Ja, du er lidt at give af. Jeg tror, det er Dalai Lama, men jeg ved det ikke. Det er forkert. Ja, hvor er det godt. Det var Mogens Jensen, der fik en stor sko i Afrika. Faktisk den største sko, som de nogensinde har lavet. I ved, hvad man siger om handels- og udviklingsministre med store fødder? Store fødder, store. Spenderer. Næser. Store næser. Hvis man glemmer at indberette Mogens Jensen. Oh ja, det er rigtigt. Quizzen er færdig. Vi skal have kåret en vinder. Ja, vi ved det godt. Ja, jeg bliver nødt til at sige det. Er the one. Ja. Lars har vundet quizzen. Magic mod din vinder.